Ta-da! Minecraft! Oh, Hvad er det, det er ikke nok til? bare... Det er ikke bare normal Minecraft, det er Minecraft The Movie, eller filmen. Og Minecraft et... til film. Minecraft til film. Et, hvor vi vil lave en længere Adventure episode State. For at fejre, at jeg er nået 100 subscribers. Det er nice. Du må ikke unsubscribe bare for at... Nice. Hvis der er nogen, der unsubscriber nu, så bliver det ikke så sjovt. Så kommer ned og nok få noget subscribers igen. Det er ikke der så godt. Så hvis der er nogen nye, der kommer ind på kanalen, så skal jeg bare... noget subscriber video. 99 subscribers. Weirdo. Så tror alle, man er selv glad. Men... vi laver en film, som handler Minecraft. Hvor fanden er du nu henne? Den står bare ude i træet. Så bare smadrer nogle halve træer, så går du. Nu er jeg ikke gider slå på den der. Du bliver træt i hånden, så går den til et nyt træ. Oh my god, oh my god. Oh shit. Au. Nu er der allerede væk igen. Giv mig dit skin. Helvede. Okay, vi skal finde et godt sted til os. Flotte hybel. Ja. Hybel? Ja, jeg har fået chokolade. Hybel? Jeg har fået chokolade. Min chokolade. Chokolade? Åh. Oh. Sukker. Ui. Åh, jeg har fundet et bjerg midt. Jeg har fundet et bjerg. Værsgo. Du tager det bare. Okay. Chokolade. Jeg starter bare for en anden af. Bjerget starter sådan cirka her. Værsgo og fjerne det. Jeg kommer i Europa i dit bjerg. Mua. Ja, jeg skal lige fjerne det. Ja, på... Nej. Du står og fjerner det med et stykke kød. For helt meget stykke skin. Jeg får en kaktus. Min kaktus. Åh, mit. Ja. Min. Jeg får en sandstone. Mit. Nu så kan vi lave et sandhus. Eller, jo, så kan vi lave et sandhus. Nej, jo, måske. Vent lige. Det finder ud af det. Nå. Vi skal bo på det der bjerg. Hey, der er masser af stenstål. Prøv lige at komme om på den her side. Jeg sad og tænkte på, om det hele ville falde sammen, hvis jeg huggede her. Det ved det. Så derfor gør du det. Ja. Okay. Nå, jeg tror bare, jeg går op igen. Går op igen. Er du oppe på bjerget? Ja. I'm coming to save you. Nice. Oh shit. Kom der ikke lige et hul i... Der er et stykke mere. Her er det så langt ned herovre. Langt herovre? Er du allerede fart vild? Eller stukket af? For helvede. Jeg ved ikke, hvilken af delene du skal sige. Men der er så langt ned. Langt ned? Hvad? Hvad skal der for den? Jeg spurgte 3 kyllinger lige foran mig. 4. Timo, hvor fanden er du nu henne? Jeg er herom, hvor du var. Hvor jeg var? Ja. Har du været alle steder, eller hvad? Jeg har været et par gode steder. Venstre, du nakker dig selv. For hvor fanden er du her? Nå, jeg står lige her, se. Du er blind. Hvad sker der for et kæmpe hul dernede? Okay. Hvad sker der for kaktus oven på bjerget? Okay, hey, hvem tør holde først ned? Hey, det er ikke i. Oh my god. Okay, jeg bygger en rigbench. Eller jeg har altså allerede mistet 2 liv. Ja, det har jeg allerede sagt, du slog mig. Jamen, det er en anden sag. Åh oh, nej, det bliver mørkt. Vi skal have noget, tool. Oh my god. Okay. Nej, for helvede. Fanden er det her går egentlig? Sådan nå. Achievement. Jeg venter bare til det bliver dag igen. Vi skal lave senge, skal du finde nogle får. Find nogle får, så laver jeg. Laver træ. Jeg kan ja. Ikke komme ud. Okay, jeg kan ikke komme ud. Hvor fanden? Eller jeg har altså hugget. Jeg burde bare endnu nok ikke finde den rigtige vej ud. Hvad helvede er det? Det er hvor de kom ned og hugget mig ud. Men man giver jo efter navnet. Vi siger, au. Jeg siger det her i kul. Ja. Det vigtige er dig. Jeg fandt noget vej ud. Nå, har du brugt, når jeg hugger mig ned af? Da jeg kunne se en eller noget. Hvad helvede. Jeg laver bare en lille...
en lille mur foran mig, så spændte jeg lige i musen, og så kan jeg så ikke finde op igen. Hvad med, hvis det gør en, der kommer creepers? Nu skulle vi ikke lave en sang? Jo, men derfor laver jeg et svær. Okay. Du får ikke noget svær. Vil du have et svær? Jeg har skabt mig et stykke sten. Vil du lige gøre det hurtigt? Jeg har ikke en hakkesæt. Tag den, der ligger oven på mig. Så lige drejer stjernen ind til den. Skub til mig. Selvom den ikke går ud af det, men alligevel. Tag den her. Så tager jeg succesen, der havde givet mig. Det giver ingen mening. Så den er nemmere at tage selv. Gør da. Du skal noget lave. Står bare glemt på, eller hvad? Okay, det er så effektivt, hvis man kunne lave et kaktus svær. Det er simpelthen nødt til. Ja, det er jo fandme. Jeg er nødt til at lære, hvordan man der måtte svare for at lave et svær med kaktus. Jeg sagde fucking et stykke. Nu er nødt til at slå dig. Okay. Ja, tand. Kaps. Okay, vi skal fandme nogle for. Vi må lade til work. Oh my god, edderkop. Hvor fik de kaktus fra? Edderkop. Eller kaktus? Bader. Kaktus er vigtigere. Ja, det er vigtigere. Når vi skal lave vores svære kaktus, så skal vi bruge masser. Oh ja. My god, det er langt ned. Oh my god, hvorfor går den ned og kommer efter mig? Fordi du ser mest lol ud. Okay, der er lige banen. Ikke mere. Hvad sker der for mega huller i banen? Jeg ved det ikke. Okay, vi skal få den for. Spawner for om natten, er det her? Nej. Banen spawner ikke, før jeg nærmest står i luften. Det er det ikke så godt. Det skal lære lidt eller noget. Det er det ikke for. Jeg tror, jeg vil blive blinde. Jeg kan bare ikke se noget i mørket. Ja. Hvor blev jeg kommet med? Hvor blev du af? Lige bedre. Lige på rejoin. Ja, nu kommer banen lidt bedre. Nej. Bliver snart dag. Nej, det er ikke engang midnat. For helvede. Simon, er det ikke kæmpe hul dernede? Jeg vil undersøge det. Undgå skeletterne. Vi sniger os bare. Snak du om? Hvad for hul? Vi sniger. Hvor er der hul? Au. Jeg mister... Au, nu mister jeg fælden igen. Der er et dyb op i træet. Oh my god, skelet. Der er et dyb bagefter. Oh my god, jeg skal ned undersøge det der hul. Der er et dyb af et skelet, der står. Au, nu mister jeg igen. Okay, jeg kan ikke se noget. Der kommer skeletten ned til dig. Ja, ja. Jeg kan ikke se noget. Og der er et eller andet der. Et skelet, forældre. Hvor nakker det? Okay. Kom så op igen. Jeg kan ikke se noget. Okay, nu er jeg oppe igen. Er du gal? Der er mange monster. Der er ikke nogen får. Skram dem væk. Hvor helvede. Kom så herop. Jeg kan ikke finde rundt. Der ligger der chokolade her, altså. Okay, hvor er du? Okay, nu ved jeg, hvor du er. Jeg kan kigge derop, jeg er lige oppe af nærmest. Okay, vi skal finde et sted til vores hus. Jeg tror, vi skal gå lidt tilbage mod spawn, eller okay, skiller vi der aldrig. Kom, kom. Okay, så går den vej. Kom. Oh my god, jeg fik nakket et stykke jord. Professionel. Kom herover. Godt så. Mod jord. Herover. Yeah. Oh my god, hvor den er sti, jeg hoppet ned af i far. Åh nej, creeper. Den har set mig. Ej. Løb. Oh my god, nu kan jeg ikke se noget igen. Ej, den vej op her. Kan du aldrig se noget? Tror du ikke, du trænger til briller? Ej, det er min skam, der er mega meget. Eller den står på lysestømmen. Ja, for en kvælder. Hvorfor du ikke sat den? Det er fucked. Se om jeg kan dreje det mere. Ja, jeg kan ikke se en skid her. Ja, jeg blev blind på det. På det øje der. På det ene øje. På den og øje. Og det er kun mens det er nat. Fordi skyerne står lavt. Okay, vi nu nakker vi det der skelet. Den kan micro. Skød. Det er ikke fair, den kan micro. Jeg er næsten død. Men det gør den ikke, og jeg er dårlig til nakke monster. Oh my god, jeg har 3 HP. Okay, lad os bygge her. Skal vi ikke dem? Lige her. Ja, zombie. Fuck, jeg vil ikke.
slet ikke set Creeper. Oh my god, Creeper, det er Creeper. Så... Åh, vi lavede et hus lige nede i hullet. Okay, vi er nødt til at bygge et hus hurtigt. Jeg bygger et træhus, vil du være med? Okay, jeg laver et træhus så. Nej, oppe i træet for helvede. Nå, et træhus i træ. Nå, er det ikke mere. Okay, lad os bare bygge et hus her. Okay, oppe i træ. Hvad helvede. Det er vist at sige lige oppe her. Okay, jeg planter træ. Hvor er indgangen så for helvede? Den laver vi senere. Jeg skal bare i sikkerhed. Simon, der er sikkert op i et træ. Kom her ned, jeg er meget oppe i sikkerhed. Okay. Skal jeg smide noget jord ned til dig, eller hvad? Ja. Det ligger bag dig. Det er ikke snart dag. Det ligger grusigt galt. Jeg siger til dig, grusigt galt. Okay. Jeg spurgte nogle creeper op i træet, og så siger den bare sådan, boof, og så, muhaha, og så bare, no, og så slow motion. Fordi jeg er ikke, der slår ud og tager, eller så. Åh, for sindssygt, nu er jeg på 2 HP. Oh shit. Man kommer der huller konstant? Ja. Har du hugget noget træ? Nej, nu forsvinder noget træet. Altså, jeg hugger kun toppen. Det kan ikke lige blive stoppet i det. Nø. Sæt mig her. Oh my god, den creeper der nede. Hvor er månen? Okay. Den der. Oh shit. Hvad med, at vi kan jamme af min? Den til nat. Hvis vi bruger noget ressourcer alligevel. Au, så fanden. Oh, et halvt HP. Jamen, du skal sgu da komme ned i hovedet der. Hallo. Tænk der. Tænk der. Ja. Så er mig sat. Ja, jeg er færdig. Nej, fuck, jeg er fro. Jeg mistede ikke en liv af den. Det viser bare, hvor fro jeg er. Jeg har fundet godt. Okay, nu bygger jeg ned på fastlandet. Det er fjerde indlænding, det jeg siger. Vil du ikke kalde jeg bygger ned i det flade. Jeg laver et fladt sted, så jeg kan se ud til alle sider, når der kommer dyr. Jeg får jeg fra det for helvede. Jeg kommer... Hvor er du? Jeg har været som 2 zombier. Jeg håber ikke, de forlader til mig. Ja, det bliver dag, det bliver dag. Nu sidder jeg gerne og slår dig, fordi jeg er så dejlig at blive dag. Jeg planter vores chokolade. Det er ikke chokolade? Jo, det er chokolade for ældre. Det skal plante. Ja, det skal ikke bare lave en by ude på vandet. Jo, let's do that. Så skal jeg lære sand igen. Jeg skal lave en... Jeg vil lave sådan en ø-samfund. Så skal vi... Nej, vi skal ud på havet, vi skal... Ikke i den her sø. Nej, det er derfor, jeg hukkede væk, men det var da bare en lille sikker bro, sådan jeg kan hoppe i vand, og så kom zombie ud efter. Vand er ikke et godt sted, jeg kan mod zombier. Det har jeg lært. Men hvad er det så for noget, der løber bag dig? En zombie. Åh, jeg slår ned. Jeg får talt HP, jeg får talt. Jeg redder dig. Ja. Hvorfor? Okay, nu brænder det mest af det. Så. Okay, hvor er det, vi spawner henne, rigtigt? Ja, vi spawner der. Spawner der, eller et eller andet sted. Okay. Oh my god, det skelet, jeg løber. Ja, nu brænder det. Au. Ja, det brænder sgu da ikke dig, Erik. Nej, det har ikke været skudt, der har et skud. Okay, vi skal skynde os og finde et får, så vi kan skip natten hurtigt. Og grise. Jeg har fundet en gris, kan den bruges? Der er 2 grise, der kan få noget, mad, eller liv hedder den. Nej, fucking racistisk gris. Oh my god, der er 4 gris derovre. Der er min gris. Og så tager den bare midt ud på havet. Ja. Der er 2 stykker. Rage, massakre. Ude af grisene, de bliver... Grise massakren. Eller en mere. Den er alene, og der er huller i banen. Den er sårbar. Ej, hvad sker der for de her huller i banen? Det bliver værre med hver update, der kommer. Der er mega hul i banen ved mig. Hey, jeg har fundet et ø-samfund herude. Jeg
Jeg tror, vi skulle lave et. Nej, men jeg har seriøst fundet det. Vi bygger en ø her. Eller vi bygger en hel, et helt hus her. Prøv at kigge. Nej, vi skal bygge øer. Vi skal bygge små øer, hvor der er hus til hver ting. Det er nice. Okay, så prøv at kigge herudover. Jeg bliver tærmere. Okay, jeg laver bare et hus nu. Ja, far. Nej, vi skal langt ud på vandet. Jeg er ikke klar nu. Det er ikke langt nok ud. Nej, men prøv at se, jeg er allerede klar med huset. For jeg kan ikke lave det større. Mig står du bare i luften. Tag en lille klat jord dernede, eller? Ja, men jeg mangler større. Ej, kæmpe hund. Nej, nu kom det. Hvad med chokolade? Okay, hvor skal vi bygge ud til? Vi bygger ud for den der, så laver vi en bro helt vejen ud. Godt. Nej, længere ud. Hele ud på vandet. Ja, men vi laver en bro derude. Nej, det er senere. Nu skal vi først have supplies. Men vi dør alle sammen. Ja, men jeg er super glad. Vi spiller ikke StarCraft, vel? Okay. Need more pylons. Nu. Hvorfor var det lige at lave tre benches? Okay, jeg begynder bare at bygge herude. Du kommer bare. Lige her. Det er okay. Det her, det er simpelthen hovedgaden. Det er meget stor. Meget sten. Oh. Jeg kan ikke finde noget sten. Jeg har aldrig fundet sten. Du kan aldrig finde sten. Det er fandme sværest at finde. Det vil du ikke finde noget grav ned af. Nej. Jeg fandt kul. Jeg kan ikke finde sten. Du kan ikke finde sten, du kan kun finde kul. Simpelthen. Kul er det, du kan finde. Kom med sjober. Jeg laver bare lige midlertidig farm her. Okay, jeg skal have plads til et hus. Det har du. Kan du ikke tage nogle træfrø med, så vi kan plante en masse træer herude? Se mig, stor skøen her. Vi skal lave en miniskov. Åh, der er royal. Vi laver sådan en skov. Og så skal der også være farm, og så skal der være hus, og så skal der være... Lidt for store forventninger, ikke? Hvad? Lidt for store forventninger. Nej. Vi skal have et mål. Okay, mit andet mål er, at jeg skal klare alle achievements. Oh my god. Så skal jeg også lidt forstå, at man giver mig en gris. Nej, man skal lave et sadel. Ikke ved. Jamen, den ene lave dem nu. Men pick spice. Så skal man lave en kage. Take den. Hey, det har jeg klart. Nå, det er ikke alt efter banen. Det er også, hvis man har klart den i single player. Nice. Så er jeg næsten klart. Ah, ikke alle. Men nogen har jeg klart. Hvorfor er jeg blevet ved med at hoppe i vandet den grund? Hvad laver du derinde? Kom ud og hjælp mig. Ja, jeg er ved at fælde alle træerne herinde. Jeg mangler allerede ressourcer. For fanden da. Jeg skal nogle ressourcer. Føj det selv afløde, nu står bare og kigger op i luften. Din arm når knap nok over dit hoved, så står du bare nakket noget 5 meter over dig. Mhm, det er fordi jeg er professionel. Professionel hugger. Professionel hugger. Armlængde. Jeg ved ikke hvad jeg skal det. Ellers står jeg bare og kaster mig. Professionel smasser. Jeg har 1000 økser, jeg står bare og kaster dem op i træet, ikke sit falder ned. Kast kniv. Skal være nice. Sådan en med hver, så står bare og trækker dem på sådan en rygsæk bagpå, så er bare en dysh. Jeg smadrer lige hele øen, du står på. Jeg håber ikke, du har noget imod det. Nej. Jeg kommer også til at lægge lidt af din bjerg. No. Hæ? Jeg kommer til at placere sådan en nuke på det. Eller foran, tag foran. Jeg står. Se, det var jo bare flæbet. Åh, der var ikke for. Du nakkede mig.
Okay, hvorhen er det? Er det der, ja. Der er mange forhold. Du må tage med et screenshot igen. Ja, ja, nu skal du ikke fokusere på dig selv. Nu skal du ikke være evig sidst. Du vidste godt, der er mange forhold her, jo. Det er det, du skal fokusere på nu. Jamen, jeg har allerede mistet et HP igen. Nej. Kan du finde hende? Ja, ja. Er du galt, der er mange forhold her lige pludselig? Jeg tænker sgu da på grund, når du står inden der med dem. Oh my god, der er mange forhold. Ja, eller ikke, jeg ikke er så skændt mig derovre. Eller har du taget alle mine ting? Nej. Jeg har ikke taget noget. Ikke. Men hvad skal du få, du slår mig eller videre? Jeg bliver så for. Jeg vil til at fokusere. Det giver grund til at slå mig, eller? Ja. Og når du får mere, for det kommer over, jeg skal lige slå dig. Vi skal have special effects, når man slår på ting, så bare sådan puff, sådan total hård slag, når man slår i ved luften. Kylling. Rune du får. Dysh. Hvor fanden blev alle mine træ af? Har du taget alle mine træ? Jeg vil fjerne hele øen. Dysh. Nu dør du ikke, hvis jeg slår til dig, vel? Det er bare flabet spørgsmål. Hvad er der galt? Man skal altid være på den sikre side. Ja, har jeg sagt noget skært? Du kan sgu da ikke bare stå og sige, at jeg skal dø. Jeg har allerede været død en gang. Det var ikke dig. Alting handler altså ikke om dig. Det burde du altså sådan vide. Gud, altså. Ja, det burde du vide. Au. Okay, nu klarer jeg fandme mit svære hug af ringen. Au, au. Det var min hånd. Det var mit træ. Du så ondt. Sig mig, hvad? Om jeg nogensinde har slået dig. Den der attitude, den kan jeg slet ikke lide. Kan du så gå over i skammekrogen? Hvor har vi lavet den her? Han er ude på øen. Hmm. Nu kommer du her tilbage. Jeg ved ikke, hvem jeg skal være der. Har jeg givet dig lov til at gå ud på min ø? Det var da bare min egen. Nu er det lut. Okay, jeg skal gå derud. Jeg skal lige lave min egen. Nå. Ved du, jeg er endda skov. Har du måske en skov på din ø? Okay, jeg har set chokolade. Nu. Skal du få, du kalder det chokolade? Det er chokoladeøen. Hvad skal du få det? Det er min texture bag. Nå. Det er min texture bag. Det er bambus. Nej, det er chokoladefeltet. Åh, oh, gud. Jeg var ikke noget rådnet på bunden. Jeg kan ikke se en skid af. Yep. Okay, hvor... Vi kan bygge en hus eller et eller andet. Hvad sker der for, at du er så dum, det lyder? Hvad sker der for, at du bliver... Nå nej, nu bliver det nat. Det er sådan en lys. Prøv lige at komme hernede. Jeg siger til at bygge. Okay, vi laver... Vi sover ude det fri ude på vores ø. Det skal nok ende godt. Tror du ikke det? Prøv lige at komme. Det er så dumt, det lyder. Det bliver sådan lyst, og så bliver det mørkere og mørkere. Det er sådan en cirkel. Der er sådan nogle firkanter nede, når man slår dig. Kom herop, lad os slå dig. Gå i seng med dig. Seng. Jeg er i seng. Nu. Okay, hvor mange creepers kan jeg spawne siden af os, når vi vågner. Gå ned i seng. Hvorfor? Han ligger i seng igen, det virker tydeligvis ikke. Nu vil jeg give på grund af livet, mens den var ved det. Ligger du i sengen? Nu ligger jeg inde.
Nu sker nu det. Nu gør det nu. Åh, ring creepers. Så man kan okay. Lige ligge ud det fri. Jeg skal med ting, min ting. Nå, skal vi lave en lille firkantet, lille firkantet hus, eller hvad? Nej, det er ikke godt hus her, forældre. Det her, det er marken. Au. Marken? Ja. Hvor fanden vil du sætte et hus, eller? Man prøver skal der ikke have noget hus? Nej, Billy, vi sover det fri. Naturmennesker. Ja, for fanden da. Vi bor i bambus. Chokolade. Bambus chokolade. Så lav et trækul. Skal vi ikke trækul? Åh, oh my god, skal jeg til at fylde den op med træ? Okay. Ja, det er sådan cirka det, jeg vil have til. Du er til at gætte. It's bambus. Det er chokolade. Vi laver chokolade, men vi eksporterer chokolade til hele verdens befolkning. Jeg synes altså, det var sjovt i dag, da jeg gik ind på en RP-server, så var der altså en, der kendte vores jailbreaking map. Og han spurgte altså, om det var mig, der havde været med til at lave den med det samme. Hvorfor har du ikke sagt noget om det? Ja. Er nogen af jer, der kender noget til det? Det kom jeg bare lidt pludselig i tanke om. Nu skal du lege. Nej, så stand i kommentaren, der skriver det. Det var mig. Hvad sagde jeg videre? Ja, det var også der lavede den. Og så blev banden fra serveren. Ja. I Spanien. Du brænger uorden til serveren. Du ja, nu gik det alt for meget Minecraft til serveren. Nu går banden i træ. Kan du. Hvis du løber tør for nej. Træ, så ender så bare. Nej, det første, der skete, det var helt great dog, man. Der skrev om Minecraft, jeg ved ikke lige. Au. Det skal jeg sende efter træ. Du har bare brændt nok med ud. Jeg dykker. Jeg bare ændrer med det, hvad jeg gør. Jeg dykker. Du dykker hele tiden. Nemlig. Hvorfor det vi ikke bare lave et træhus? Og vi i et træ? Det gad du ikke. Det vil jeg. Nej, du sagde, at vi skulle gøre det her. Det er ikke noget med sagen at gøre. Nej, du er ret. Fuldkommen ret. Ja, nemlig. Godt. Men det har jeg stadig noget med sagen at gøre. Eller. Det er det, jeg siger. Fix. Fix selv. Forstår mod sig selv. Du bringer uorden i serveren. Uorden i serveren. Det er mit hoved. Er serveren dit hoved? Derfor den hoster så godt. Nå, det er måske derfor, der er sådan nogle huller rundt omkring i mappen. Hvad har du lige fået at spise? Er du sådan lidt, jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det, overbelastet på en vis måde? Det svømmer med mit hoved, så derfor der er huller rundt omkring i mappen. Det er sgu da genialt. Flyver der ost omkring i mappen? Jeg huller den med det. Au. Og sådan kommer han med 100 eller andet. Jeg vil lige benakke mig selv, jeg tror. 128 stykker 3 i dag. Og så må vi lige slå bag. Det er ikke nok. Det skal altså være 5 etagers højt. Nu går du tilbage, der tror jeg. Jamen ja. Så dykker du bare derind. Incoming. Det gør der spillet til gangriber, eller hvad de hedder. Det ikke spillet. Nå, ja. Hey, skal vi så ikke lave sådan en glaskul herinde, så man kan se igennem et par steder? Så kan man se nogle blæksprutter engang imellem. Ej, vi laver en kælder i glas. Det er klart. Hvad med, vi lige forbygget et hus? Nej. Okay, vi bygger ikke et hus. Hvad med mig? Vi bygger kælderen først. Jeg går ned og bygger kælder. Jeg er ikke sindssygt. Kan vi få en fakkel hernede?
Nej, vi har ikke nok til fakler. Vi skal bygge en nedgang ned, så vi kan få en mine. Vi skal bygge sådan en glasnedgang. Jeg tror det, det var første klods. Den er fandme sat forkert. Den sidder lige her, den er første klods. Hvad med at du bare graver igennem her? Hvad med at vi tager den her workbench? Så gør vi så... Så gør vi sådan her. Og så gør vi... Altså ved at drukne. Helvede. Hvem bare gør sådan noget? Eller vi laver bare en kæmpe jordklods nedenunder. Jord, det skal være glas for helvede. Ja, ja, men vi laver en jordklods, sådan at den ikke bliver fyldt op med vand, mens vi fylder den op, jo. Jo. Jeg vil. Okay, jeg vi gør det. Vi skal stadig bruge masser af jord og alt muligt lort. Og det skal bruge sten til. Snivtræ. Okay, jeg skaffer lidt sten. Jeg sagde lidt. Jeg sagde ikke meget. Kør. Jeg skal have noget armor. Jeg er nødt til. Hvad fanden skal du bruge armor til, når vi bare lægger os til at sove med det samme alligevel, lige snart det bliver nat? Fordi hvis du nu bliver sådan lidt sind, så vil du begynde at slå mig. Ja. Forståeligt. Det plejer jo sådan at blive. En kommentar til. Så bliver du fuldstændig stille. Og så kommer du blivende ind i hovedet med et svær. Nej, sådan et svær, sådan en skov lige her. Jeg vil flytte hele den her ø i et stykke. Okay, jeg skal bruge en masse jord, kan jeg regne ned. Som om du kan fjerne den. Eller kul, for jeg kan bruge miner. Random sted at grave ned og finde kul. Det gør jeg også bare på det første hug. Men du fandt ikke lige så meget som mig. Nej, jeg tror jeg fandt et stykke. jeg er ikke gravet videre. Så jeg ved ikke, der var mere egentlig. Jeg tog bare det stykke og gik. Uden at kigge, hvordan det var ved siden af. Jeg tror lige, at bunden er færdig. Ej, jeg kan ikke se en skid. Altså, jeg lavede 1000 af de her... Okay, måske ikke 1000, men jeg overtog en masse af de her skovle. Fordi jeg har altså egen med, at jeg skal flytte hele den her ø et stykke. Så gå i gang. Du går bare i gang. Så går jeg og ligger med mine ting og sover. Det synes jeg er en god idé. Okay. Dys. Au. Au. Jeg kan komme op. Hjælp. Hjælper, skovlet mand. Eller jeg har altså fundet de 3 stykker jern. Ja, men jeg har fundet mere kul, end du nogensinde har set. Og jeg har fundet chokolade. Vil du se? Hallo, herovre der ligger jern. Lige dernede. Se, jeg fandt det. Så jeg har fundet. Fuck, jeg bruger. Du tog bare alle credits. Ja, se, du har ikke set fundet dernede, når det var mig, der fandt det. Ja, jeg skulle regne ud over noget. Nej, du kan ikke. Har det altid været. Så kravler du nogle træer, inden du flyver det faldet. Jeg sætter en klods jord under det. Nej, sgu da, man fjerner det. Så den flyver endnu mere. Sådan der. Er jeg ikke stærk nu? Så er stærk, ja. Wee. jeg kan se hvor meget jord skulle vi egentlig bruge? Au. Hvor meget jord skulle vi bruge? 500 stykker. Okay, så kan Get moving. Get moving, pattebjørn. Get moving. okay, fix. Jeg er på 4 nu. Jeg er på 4,5. Så du må ikke slå mig. Hvad var det, jeg skulle lave? Hvad var det? Jeg skal op på vores ø. Skal jeg begynde at bygge huset? Gav du mig alle de træ? Nej. Jeg gav dig bare noget. Vil du give mig jorden, så kan jeg begynde at bygge... Kælderen?
Ja, eller en ø til træ. Okay, jeg begynder bare at bygge kælderen, hvis giv mig jord. Jord. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Jeg er lige ved siden af dig. Så skal jeg skal lige... Nej. Hvor er det hele? Sådan. Ja, jeg har skruet masser endnu. Kig højt op. Du skal ikke kigge ned ad, når du gør den. Nå, vent. Go. Kommer du ikke lige ud på øen, så vi kan sove? Så skal jeg have flere øjne, der sidste. Det vil sige resten af øen. Jeg skal bruge mere mad. Nej, det er det bagved. Bagved. Tre gris. Ingenting. Jaj. Okay, vi svømmer ud på øen. Svømmer. Jeg kan ikke finde at svømme. Jeg går bare på bunden. Okay, det gør jeg også. Det er sådan nogle zombier, der går på bunden. Zombies. Chokolade. Øen. Hvad fanden? Eller vores engene? Vi skal ikke gøre øen så stor, at creeper skal spawne herude. Det vil ikke være særlig godt. Må jeg få en seng nu? Må jeg få en seng nu? Nej. Du skal lige stå og glo lidt. Du skal ikke kaste op på mig. Jeg er på træ nu. For helvede. Jeg kan ikke stå og fodre dig hele tiden. Du bruger al vores mad. Jeg har kun taget et stykke. Og noget på 4,5. Let's go to sleep. Seng. Hvor skal sengene rigtig stå? De skal stå herovre i hjørnet. Der og... så hvis der er en gang her, så skal den stå... Og lige så værd. Og en skal man tage over til... Oh no! Ingen creepers. Ja, det går godt. Okay, hvad så? Vi skal have... Jord. Det her kommer til at tage en evighed. Hvorfor er det ikke, vi sætter sand med det samme igen? Eller ikke sand, glas. Skulle det ikke være glas? Det hjælper ikke noget at sætte jord først. Jo, vi fjerner et stykke jord, så den glas fjerner et stykke jord. Ja, men sådan strømmer vandet jo ind med det samme, der fjerner det. Ja, men du udhuler ikke stedet. Du laver bare kanten af glas, så udhuler du det bagefter. Hvorfor ikke bare sætte glasset med det samme? Fordi så er der vand indeni. Eller det er egentlig fikset. Så står der vand inde i rummet. Hvad? Okay, det er det ikke så lyd, fordi jeg skal op og have luft hver halv sekund. Oh my god, det er gået til lang tid. Hvem var det lige, der fik den her idé? Hvad? Hvem var det lige, der fik den her idé? Det var mig. For helvede! Jeg ved ikke, hvem der fik det egentlig. Nu ramte jeg ved siden af. Og det er jord for helvede. Hvor svært kan det være sådan noget? Og det er endnu der vand, der burde blive til mudder. Der burde bare gå fra hinanden. Luft. Okay, jeg giver op. Jeg kan ikke se en skid. Det er totalt mørkt dernede. Du gør det. Okay, fint. Mm. Du har lige indvildt dig i at lave slavearbejde. Okay. Jeg er tilfreds. Nå. Bliver man lidt krævende lige pludselig, hva'? Kræver du mere slavearbejde? Jeg kan så ikke se det. Nej. Er du syg i hovedet? Ja. På hvilken måde? Her bringer vi så et interview med herr Syg i hovedet, og han vil gerne sige noget til alle jer seere derude. Værsgo.
Han vil gerne skide i bukserne, har han lige sagt. Og det var så her psykopathovedet, der synes, det var interessant. Altså, jeg er altså ved at fjerne hele den her ø. Ja, jeg vil bygge en ny ø. Ja, godt. Godt. Vi flytter øerne. Ja. Vi er... gudskaber... jeg ved ikke. Jordskaber. Eller er vi bare sådan nogle psykopater med kæmpe lommer? Kæmpe lommer? Ja, vi bærer rundt på 5 milliarder ton. Jeg skal virkelig prøve at gøre det her i virkeligheden. Stå og slå i jorden, og så prøve at proppe det i lommen. Se, hvor meget jeg kan bære forholdet af dem her. Firkanter. Ja, hvor mange gange jord kan du have din vægt, eller ikke vægt, størrelse? Jeg vil se, om jeg kan lave et hus ud af jord i virkeligheden. Jeg vil helst ikke bo i det. Især nej, ikke, når det også... regner. Jeg laver det på en regndag. Så det er nemmere, at modellere, hvis man kan sige sådan. Modellere voks. Modellere. Eller brulere. Hey. Lærhul. Nej, jordhul. Eller en lærhul. Eller efter hvad der er billigst. Okay. Jeg skal bruge mere jord. Get moving. Ja, prøv at gå med hen og se hvor meget jeg fjerner. Hvad skal du, hvis jeg fjerner kan? Hvis jeg... Nej, det er da oversvømmelse. Det er derfor jeg er sådan lidt... ikke kan kanten. Hvordan man laver hegn? Jeg skal under hegn. Au. Hvad fanden skal du bruge hegn til, sådan vi ikke falder ud over? Det er min mark. Okay. Jeg skal have hegn om. Jeg skal lige være sikker på det. Det er ikke mark, det er en af de drikke marken. Det er jo så stadig mark for helvede. Nå, der er så oversvømmelse nu. For helvede. Kan du heller ikke gøre dit arbejde ordentligt? Nej. Jeg blev hentet i Mexico. Slavearbejde, der for fanden. Er du ikke professionel slavearbejde? Jeg håber ikke, der er nogen mexikaner, der ser den her video. Så hedder de mig der sådan nu. Jeg tror ikke, de snakker dansk. Næh. Det er lige meget. De ser alle mexikanere, ser danske videoer. Ja, de lærer dansk i stolen, ikke? Hvis du ikke det. Mexikaner, de fucking syv til alle sprog. Ikke? Sisi! Ja. Jeg kan også spansk, jeg bare prøve. Okay. Så. Nu skal vi altså svømme lidt længere. For helvede. Så står der en quick quench ved det hele. Ja, det står man ikke så sjovt. Jeg skal bruge sten, der ejer. Kan du lige tage nogle frø med ind? Eller skal jeg gå ind og skaffe dem? Jeg har en frø. En masse frø. Ja, jeg har en frø. En frø. Jamen, jeg mener plantefrø. Det er ikke træfrø. Hvad er det? Nå, nej, det har jeg ikke. I'm coming to save you. Okay, det er måske bedre end gå ind og tage flere med. Så er det godt, at der står en break bench midt ud i vandet. Jeg må smide dig til i transportstationen. Ja. Jeg kunne lige komme op og få luft, og så skal svømme videre. Jeg kan godt bunde her, for fanden. Det er lige meget. Hvad sker der for, at du kan bunde? Ja. Hvad sker der for alt det her? Ej, det er altså ikke fair, jeg har det. Så hvis jeg fjerner den her, så bliver alt det her jævnt. Eller jo. Ui. Nej. Nå, der er huller. Du er ikke ret flankt ned i nogen steder for helvede. Ja, det er det. Du var destrueret i øen, for helvede. Okay, nu skal vi til at svømme langt. Det er hårdt at svømme her. Nej, den tager mig ned til hul. Jeg høster batterier. De kommer op af jorden. Ja. Åh, det har sgu ikke lagt været en metaldetektor. Og så finder man sådan tomme batterier. Lol. Lol, man kan lave jordstykker under jorden om. Fuck, det er en bug. Jeg har fundet en bug. Jeg er bare god til at finde bugs. Nej, men du kan... Hvis du har et jordstyk, du bare har et jordstyk ovenpå, så kan du lave det om til høsteting. Eller... mark, hedder det. Oh.
Godt forstå dansk. Jeg forstår virkelig ikke den der sprog. Ikke sprækken til deutsch, ikke sprækken til sysk. Sønderjysk. Jeg har blandet en blomst. Dysch. Jeg kan altså ikke se noget. Og ja, jeg står under vandet. Lav slavearbejde. Slavearbejde. Du kan lige slavearbejde. Slavearbejde. Du kan lige slavearbejde. Er det ikke rigtigt? Åh. Jeg skal lave slavearbejde. Hvor mange batterier jeg skal bruge? Batterier? Det er bare seeds. Frø. Og så er det fulde batterier, når de er færdige. Det er nice. Jeg synes, det er nice. Du kan ikke sige noget imod mig. Synes ikke, det er nice. Du synes det ikke, no. Nå. Okay, så går jeg ud og skifter til det normale. Ej, for helvede. Vi laver nogle huller i vores gulv her, og kunne ikke se igennem. Huller for fanden da. Hvor fede lægger du alting? Nu er der så kommet til at tjekke, du har ødelagt alting. Du rører ikke den chokolade. Du rører den ikke. Du rører den ikke. Du... Nå. Jeg laver bare lyshuller for fanden. Jeg rører ikke svidt chokolade. Det kan ikke. Ja, så nu kan man jo se noget eller noget. Hvad er du lavet? Hvad er du ødelagt? Alt. Jeg skal nok komme og ødelægge det for dig. Hvorfor bliver det her ikke til... Jeg drukker. Hvorfor bliver det her ikke til græs? Wow, jeg spawnede herude ved øen. Nå, det er, når man sover, så bliver det... Eller når man går i en seng, så bliver spawn point flyttet. Nice. Kom på en dykkermaske og hylde. Sådan en sure og hele vejen op. Jeg skal nok chokolade. Det kan jeg godt sige dig. Ja, du kan ikke sådan en sur, der går ud nu. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Hvad laver alle de her huller her? Det er lyshul. Oh my god, nu bliver nat. Jeg kan komme op. Skynd dig i sengen. I sengen. I sengen. Må du ikke min mor? Ikke med dig. Det er dum. Det er okay. Nu, den er mange. Den er ikke syv. Du er solgt over dig. Skøn i skole. Fuck. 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 Jeg har lige plantet der, så skal jeg fjerne det igen. For helvede. Ånden for den her, så skal igen. Batterier. Batterier. Jeg er bare ved at plante. Eller jeg ved ikke hvad jeg skal kalde det. Hvad gør man batterier? Lyder det ikke bare sådan en mærkelig déjà vu? Jeg planter lige et par batterier. Jo, men husk lige at tjek den. Særligt. Hvis de må ikke rette med, så er det skraldepunkt. Kan du så blive dernede? Jeg slår dig, hvis du går mig op igen. Jamen, jeg har brugt mig så. Det er ikke mit problem. Nej. Vi laver nogle flere lyshuller. Du kommer ikke herop. Nej. Nej. Det var faktisk nu. Nu drukner jeg rent faktisk. Så fik det. Jeg skal ned igennem. Du skal ned, ellers drukner du. Oh shit. Hvad laver du? Jeg skal lave noget til, eller hvad? Er du væk? Laver du hele vejen ned? Jeg kan ikke se en skid. Jeg kan bruge noget lys og skærmeindstilling. Åh, fandt jeg på et HP. Hvor skal den være til? Den skal være... et felt mere her.
ikke bare lave en trappe ting, vi var nødt til. Oh, kan du bruge den? Jeg kan ikke noget som helst. Kunne vi ikke bare lave den en firkantet ting helt vejen ned, og så lave ud derfor? Jo, men det er det, jeg prøver på. Men jeg er ikke så god til det. Okay, jeg laver det her. Du laver trappen. Jamen, hvad? Har vi nogle torches? Nu skal vi prøve at sige, inden jeg drukner. Nu finder vi ud af, hvor langt den går til. Den går der, så kan jeg se. For helvede. Hvad går hvor? Hvad snakker du om? Snak for lopysk. Hvad snakker jeg, volopysk? Ja, volopysk. Okay, prøv at høre. Den går her, så. Så skal vi gå ud her, så. Ja, det er verdens dårligste projekt, vi går i gang med. Åh, nej. Åh, for satan, nu er der oversvømmelse. Og hvorfor skal der også en forskellig højde? Det er jo det vildt, jeg er over på, ligesom. Prøv at kigge ned, når du er her ved. Jeg ved ikke, hvad du er ved. Drukner dig selv, som så vanligt. Jeg laver et rum. Hvor vi kan have glas i en vand rundt om. Først vi begynder at bygge på det glasrum, hvad man fik nogle værktøjer. Mhm. Jamen. Alle mine værktøjer, de ligger under vandet et eller andet sted. Og hjælpe det. Jeg ligger altså et par skovle, mange skovle. Hvis du kan finde den. Jeg kan ikke tænke skide, så jeg kan finde den. Der skal være stentag på vores hus. Ja, ikke. Du laver bare huset ovenpå, så sidder jeg udhulet til et ordentligt glasrum. Jamen, du har ikke kommet noget træ. Hvordan kommer jeg så op? Se, det er jo bare David. Det her med til huset, at lave en trappe her noget til. Wow. Hvad? Der var et hul. Det fylder du ikke til. Nej. Er der vand herude? Hvis du slår igennem, så ja. Okay, lad mig lige tjekke. Er der bare ej? Nej, men hvis du slår lige her. Hvad tror du, at det er sådan her? Okay, hvordan jeg bare op igen? Svømme. Okay, sådan der. Ej, seriøst, fix. Ja, jeg er op. Vil du godt lyse op? Jeg er ovenpå. Jeg kan desværre hjælpe dig. Desværre. Hvad laver du? Jeg kan se det. Hvor fanden er døren? Der er ingen dør. Hvor er det her, det her hul? Nej. Du binder det ikke. Jo. Pis. Ej, ja. Du kan faktisk godt ud, så kommer din navn bare gående rundt. Jeg hugger bare et hul op, og så svømmer du op. Okay. Okay. Dør, det skal være lige... Jeg skal altså lige finde ud af, hvor er det her? Nej, nedgangen, den skal altså være derovre. Hvor? Helt over siden. Og se, her. Men der skal være en trappe ned her. Kig på mig. Jeg kigger ikke mig. Lige på den her glas. Hug et hul der, hvor du vil have den. Hvad? Vi laver en trappe, ikke en stige. Eller hvad? En stige bare lige nu. Skal der være trappe eller stige? Stige. Okay, så lav den helt over hjørnet her. Jeg lige har lavet mig en ny skål. Hvor stort skal rummet være med glas? Vi skal finde noget sand over og lave. Get movie.
Nu skal jeg gerne ned til det. Mm. Hey, hvor var det trammen før? Helt over i hjørnet. I hjørnet? Og... Hvad er her? Der? Ja, men jeg skulle lige lave sådan noget vand, ikke? Bare på den. Det gør det sådan nu i livet, jeg lever i med. Når jeg tænker over det. Mm. Hvorfor skal det være så besværligt op her? Hvorfor skal det være sådan her, jeg tænker så besværligt? Ignorerer du bare mit spørgsmål, hva'? Hvad sagde du? Skal jeg tænke altid, hvad er så besværligt, hva'? Selvfølgelig. Hvad skulle de ellers være? Spørg bare. Lort på dåse. Er det ikke svært? Jeg har ingen idé om lort på dåse. Jeg tror, det bliver eller nemmere. Jeg tror, det bliver svært at sælge. Ja. Jeg tror ikke, jeg tror du ikke det der? Ej, jeg solgte faktisk en dåsepis rimelig hurtigt inden for en server. Jamen, det var pis. Det kan man sgu godt se. Og virkelig mange, der ville købe mit pis. De er blevet i det fandt lort og alt muligt. Okay. Hvor meget andre kommer der? Hey, jeg skal bruge med træ. Men man kan jo ikke snart få en torch eller noget. Okay. Yes! Ved du hvad? Jeg har et stykke kul. Okay, jeg er på 1,5, og hvis jeg tør at balle ned, så er det ikke svært. Au. Nej, Peter. Var det vand? Nej. Det var ikke vand. Hvad skulle det være? Hvordan skulle det kunne være vand? Mm? Du hugger igennem. Nej. Nu sætter du dig til syner. Okay. Syner, siger jeg dig. Okay. Hvorfor er der så vand hernede igen? Der er ikke noget vand, jeg snakker om. Jeg står og jogger i en vand. Okay, jeg har noget glas. Nej, sgu da er det. Nogle stige, sådan jeg kan komme op. Hvad tror jeg ikke bliver lavet? Hegn. Godt kældet. Nej, jeg vil lave en nedgang. Grav. Lortevand. Your promise. Hvor fanden kommer vand fra? Mere vand. Skid med dig. Okay. Great. Vi skal op og sove. We need to get some sleep. Sleep. Vi kan have vand i en kælder. Nej, jeg prøver at lave en trap op. Vil du ikke gerne ud herfra? Ved du hvad? Jeg hugger mig ikke hjemme her og svømmer ud. Okay, jeg er død. Du nakker mig. Du svømmer lige mig, fanden. Oh my god, min inventory, den er fuld. For helvede. Åh, du kan lære det. Ja. Jeg smider de ting ned i kælderen. Hvad er vi nødt til at lave? Vi skal lige nødt til at lave os usværdige. Hvorfor der huller ind? Hvis lige der var så usærlig. Det er epic hus. Jeg er lige ved at smide alle dine ting. Nej, for helvede, kom her med dem. Det gik jeg ned på kul. Ej, jeg siger ikke, du smider dem på bunden af havet. Nej, det er ikke havet. Det er vores kælder. Stadigvæk. Fix! Du tror, du var henne og slår mig ihjel. Det blev henne og slår ihjel. Jeg havde liv. Jeg stod der med et stykke jord på en måde. Jeg kan ikke se noget, jeg vil godt have mine ting igen. Ja, men nu vil jeg... Nu skal det blive dag, eller sådan noget, så slå nogen hjælp. Perfekt. Hvorfor er der vand over det hele?
Hvem er indrettet? Hvorfor det, jeg snart bare svømmer ud og op for at få dag? Jeg kan ikke se en jeg vil gerne lade sig jorden. Sådan der. Så kan jeg lukke for det. Sådan. Kan vi komme op? Nej, der er... Så det fik jeg ikke. Så skal jeg komme op for helvede. Jeg vil have mit... Kan du ikke lukke hullet? Jeg kan ikke komme op bag. Sådan. Og så skal jeg bare op af her. Ja. Et stykke mere, kan du? Yes. Yes, fri. Jeg skal ikke sove. Fuck, min hjem tør i fuld. Hvorfor er der hul der? Jeg ved det ikke. Nej, døren er åben, døren er åben, døren er åben. Okay, hvad mangler vi? Vi skal lige tage bus. Vi skal lige tage buset. Skal jeg tage... Hvad... Hvordan tools? Hvad vil du have? Jeg vil have alle dine ting. Ej, jeg vil sgu da have de ting, jeg droppede. Jamen, hvad skal vi... Det der. Det var tre. Det er alle dine lorteting. Jeg skal bruge træet, hvis jeg skal bruge tag på alt. Hvor? Fail. 7. Ja, det er fordi, jeg kommer til at trykke den her knap. Ikke hvad du finder. Du får lortet, jeg er ikke gider. Nej, jeg vil gerne have min nemmen. Okay, det er dårlig spids. Den er også min. Du må have alle træstiksene, har du ikke dem? Nej, det var dem. Det var mine, men jeg ved ikke, hvor du droppede. Jeg har lavet 60. De må ligge et sted. Jeg har lavet 59. De må også være et eller andet sted. 59, du kan ikke stakke 59. Du kan kun stakke 54. 64? Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Jeg har heller ingen idé om, hvad du snakker om lige nu. Skal vi ikke tage? Fint. Vi kan tage. Det kan jeg finde ud af. Naturligvis. Det er vi får se. Og jeg kan også lave et tag. Jeg laver det ud af sand. Sandstone, tak. For helvede, you failed. Ved man da. You are killing me. You're killing me most. Og min hund, den flipper og løber ud af døren. Jeg begyndte at synge. Du gjorde det godt, du gav mig en hjælp. Seriøst? Nå, det var sandstone. Fjern. Jeg tænkte lige, seriøst, kunne der sidde der? Lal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 
Jeg tror, du skulle slå mig mega mange gange. Jeg er på to. Og så på min... Nå. I dal. Screw you. Tør du slå mig, når jeg står inde i bambusen? Sådan. Sådan, er vi så færdige? Kan vi lave en slutning på vores Minecraft movie på dansk? Hvad skal vi arbejde videre på den senere? Ja. Jeg føler altså godt lige, der kan være en maleri af en vores stue og en, en bink. Har du noget træ? Jeg har træ. Dysh. Og hvordan man laver skilt, det er dem der også. Sådan der vist, ja. Jeg var pro. Ej, kan du ikke, har du ikke lidt søgt? Her har du ikke en lille smule træ. Nej. Hvad laver du det der op? Hvad det ser mærkeligt ud, hvor det var. Nej. Nå, jeg kan godt lade det være, hvis du kan have det. Bare fjern det, ikke? Jeg ikke det. Jeg er bare for dårlig til at fjerne det. Det går fint der. Okay, har jeg lige præcis... nej. Tada. Okay. Lægger den op i. Så tror jeg, vi siger, at det var det for Minecraft Movie 1. Og min 100 subscriber milestone. Og jeg kan sige tak til alle jer, der har subscribet til mig. Jeg er glad for, at I er subscribet.
Vil du komme herned? Mhm. Kom herhen. Kom herhen. Du skal ind og sige farvel. Eller ses, eller et eller andet. Jeg er ikke kunnet så... sidde på en stol. Så vil jeg gerne sige tak fordi I så med alle sammen, og håber I får en god dag, og så får du de sidste ord. Hvad fanden skal jeg sige? Sige et eller andet. Well, we skal tomme op. Hvad sagde du? Det ved jeg ikke. Jeg sagde bare tomme op. Tomme op, okay. Tak fordi I så med alle sammen. Hygge jer.